Ja, så skal jeg ikke. Så du har 1,5 meter op? Ja, nu er jeg på 2 meter. Det er sådan, at det føles. Det er sådan, at det ser ud at være 2 meter. Det er Daniel Rasmus. Og Anders. Det kan man selv ligesom se, hvis man skal se hjemme, at man selv hvad. Så langt det kan det ikke gå. Og jeg kan jo sejle den her. Og hvad siger så, den kan selv finde vej, også hvis jeg flyver herover og gerne vil parkere den nu. Ja, nu tænker jeg på hjemmepunktet. Har du også den der? Har du også det var den der. Så holder du det ved. Har du også den der? Skal du se, Thomas, du kører det. Åh, sæt, man. Og så kan man tap to cancel landing. Åh, sæt. Den er... Jamen, jeg har 6 batterier mere med. Det prøver du at holde ned i den ende dernede. Man kan jo dirigere alt herfra. Ja, fuldstændig. Og det her, det har jeg altså ikke helt fundet ud af, hvordan det virker. Så gør man det. Jeg kan lave en tracking-funktion. Eller du det gamle ud. Det gør han sådan med. Ja, så skal man tænke på en bestemt måde. Og det er den her. Så starter det.